Hej med jer. Jeg skulle lige til at sige tak, fordi jeg måtte komme. Det plejer jeg altid at gøre. Det klinger sådan lidt hult, når man siger det på den her måde. Men tak, fordi jeg måtte komme ud på jeres skærme og jeres hjem eller arbejdsplads, eller hvor I nu sidder henne. Det er en fornøjelse alligevel, selvom vi ikke kan se på hinanden. Jeg hedder Lars. Jeg skal nok introducere mig selv og min arbejdsplads sådan lidt mere indgående lige om lidt. Men som det også blev nævnt, så vil jeg prøve at tage sådan en generel indføring i, jamen, hvad laver børn og unge på nettet? Hvad for nogle platforme er de på? Hvorfor er det fedt? Hvorfor er det nogle gange ikke så fedt? Og hvad skal vi være opmærksom på, især jer som farpersoner? Så jeg håber, at I får noget ud af det, og det kan danne grobund for en rigtig god dag, hvor vi så går mere ned i nogle af problematikkerne, i særdeleshed risiko, adfærd og kriminalitet. Bare lige sådan, inden jeg fortæller om mig selv, så vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvordan vi griber vores foredrag an generelt. Center for Digital Pædagogik er sådan en meget en praksisorienteret organisation, hvor vi driver en række rådgivninger og samtidig kigger på den viden, der er. Det vil sige, at vi både lytter direkte til unge og også kigger på en masse viden og dermed også har nogle formodninger. Så noget af oplægget vil være meget heftigt orienteret mod viden, altså ting, vi kan læse os ud af, ligesom mange af de andre også kommer ind på. Andet er mere kvalitativ erfaring, det vil sige, at vi har talt med unge, de siger det her til os på rådgivninger eller til foredrag, som vi holder på skoler eller ungdomsinstitutioner eller hos SSP'er som jeg, eller hos voksne især. Og det er lidt forskelligt, hvad for nogle dele af mit oplæg, der sådan flyder mellem hvad. Jeg skal nok sørge for at betone, hvornår det ene er det andet. Det gælder det samme med, hvad vi så skal bruge, det som jeg siger til jer. Hvad vi skal bruge det til. Fordi tilsvarende, så må vi også trække en streg med, hvad vi ved ikke er sundt for børn og unge, for eksempel. Vold i opdragelsen eller lignende, kontra, jamen, jeg tror ikke, det er godt for dem at spille Fortnite. Noget, som ikke måske er voldsomt dokumenteret endnu, men som i hvert fald har bekymringer og opmærksomhed på. Og det prøver jeg at skille ret tydeligt for, fordi det her det er så nyt, og fordi det er et område, som rykker rigtig, rigtig hurtigt og ændrer sig hele tiden. Noget, som mit oplæg vil også komme rigtig meget ind på. Jeg hedder som sagt Lars. Og er 32 år gammel. Jeg skal nok komme ind på sådan lidt mere præcis, hvad min egen indblik i den her verden er, og hvorfor at jeg synes, det er interessant. Men for at følge op på det, jeg sagde før, så når vi i centret, hvad skal man sige, snakker om, hvad der kan gå galt på nettet, så taler vi om, at der er en gruppe på 0,5-0-5%, som altså, og det er virkelig ikke faste tal, vel, men når vi er ude og undersøge det her, både i viden og også med det, som vi snakker med unge om, så er det vores indtryk, at der er ligesom en kritisk gruppe, ligesom med alle mulige andre årgange og alle mulige andre demografiske grupperinger af unge og andre grupper i det hele taget. Det er nogle få, som står for meget af det slemme, ligesom i forhold til, hvordan man har det som ung generelt, ikke bare digitalt, men som vi kan se på skærmen nu, så er det meget få i virkeligheden, hvor vi kan se, at for dem sker noget af det, som kommer meget i medierne. Afhængighed, mobning på nettet, gambling, problemer, alle mulige grænseoverskridende eller ekstremistiske ytringer på nettet og sådan nogle ting. Det er i virkeligheden, som vi ser, det rigtig få, som kommer ud for det her, og tilsvarende så kan alle mulige andre unge også have det dårligt på alle mulige måder, men på måder, hvor det er meget naturligt, at det er sådan. Jeg kan godt selv huske, hvordan det var at være teenager. Det var sgu ikke altid lige sjovt. Jeg ser forkert ud, har jeg da oplevet tit. Altså, I kan jo bare kigge her. Min mor er dum. Jeg synes, jeg bruger min telefon for meget. Altså, vi skelner meget mellem almindelige problematikker, også på nettet, gængse, og så dem, som er noget, som der er meget værd at være opmærksom på. Jeg er kommunikations- og projektmedarbejder hos Center for Digital Pædagogik, og jeg er faktisk fyldt 32 for nylig, så slidet har allerede den første fejl her. Jeg tror ikke, det gør en stor forskel på det, jeg tænkte mig at sige, men bare lige for at gøre opmærksom på det. Jeg er uddannet journalist fra Journalisthøjskolen i Aarhus, og jeg har arbejdet med radio og tv i mange år. Jeg har været på DR fra 13 til 18, og har altid lavet mange historier om unges forhold til computerspil, unges forhold til sociale medier. Jeg har faktisk haft et radioprogram om sociale medier. Vi er nogle af de første til at betragte det og behandle det som sådan et selvstændigt fænomen. Og så har jeg arbejdet med e-sport i nogle år, hvor jeg har været på et rigtig stort medie, der hedder hltv.org, som er simpelthen interviewer og skriver om at føre statistik over Counter-Strike, altså e-sports titlen nummer et her i Danmark. Så jeg har interviewet mange af de her drenge fra Astralis, som I måske har hørt om, eller Heroic, som spiller på tv lige nu faktisk. I går aftes var der i hvert fald nogen, der spillede. Så det er min indgang til det. Jeg har altid været nørd. Altså, jeg har altid synes, at digitale medier var sjove.
dem af jer, som har min alder, eller måske er en lille smule ældre eller yngre, de kan måske genkende controlleren på billedet her. Jeg plejer at spørge på det her tidspunkt, hvem kan række hånden op og sige mig, hvad det er for en? Men det kan jeg jo så afsløre lige med det samme, at det er en Nintendo 64. Og for dem, som har set sådan en før, så ved de godt, at man skal ikke holde på den, som man normalt ville gøre på f.eks. PlayStation. Man skal have den ene hånd inde i midten, selvom det ser åndssvagt ud. Og det ved jeg, og det vidste jeg allerede dengang. Bare for lige at lægge an, det er mig, der ved noget om det der med computer. Som I kan se, så har det været interessant for mig altid. Så det er ligesom min personlige baggrund og min professionel til at gå ind i, hvad det her handler om. Ja, han er sød, ikke? Jeg tror, det er min 10-års fødselsdag. Center for Digital Pædagogik, hvad er det så for noget? Jo, det er, vi er sådan et mangefacetteret arbejdsplads, hvor vi dels holder en masse foredrag, eller det her, 200, når der ikke er corona, årlige elevforedrag i alt lige fra 3. klasse til jamen, helt op til udskoling og gymnasie og andre ungdomsuddannelser. Så har vi Danmarks største chatrådgivning, det vil sige mål på besøgende, og vi har mere end 15 års erfaring med det der digital trivsel. Altså, hvad laver unge på nettet, hvordan har de det med det? Og så holder vi en masse samtaler, en til en, og fokusgrupper med børn og unge i forskellige projekter. En af vores rådgivninger hedder Cyberhus, den største vi har. Og vi var sådan det første digitale klubhus. Det var faktisk sådan, dengang det blev lavet det her, at det var en klub, man gik ind i på skærmen i sådan nogle gamle flash-hjemmesider. Og der har vi rigtig mange besøgende, som skriver til os fra 9 til 23 år om alt muligt. Alle mulige ting. Igen, som I så i cirklerne før, gængse ungdomsproblemer, som de så beder hjælp om digitalt, eller digitale problemer, som vi så kan rådgive dem til at få has på, eller på andre måder støtte dem. For eksempel kan det være eksemplet, I måske kan se på jeres skærm nu, det er nok lidt småt for jer, men der er en pige, der skriver, at hendes, kan ikke huske, hvor gammel det er, hun er, men hun er lidt for gammel til at have en flyverdragt på, i hvert fald synes hun selv. Og det vil hendes mor gerne have, at hun køber. Det er pinligt for mig, hvad skal jeg gøre? Igen, fuldstændig almindelige problemer, man kan have som teenager, som man gerne vil bede om hjælp om, men som mor af god grund ikke kan svare på. Igen, masser af spørgsmål om seksualitet, især seksualitet på nettet, og med nettet som medie. Så igen, bare for at sige, meget af det, jeg kommer til at sige i dag, baserer sig på det, vi hører fra unge, når de taler med os anonymt og i virkeligheden. Vi har en række andre rådgivningsplatforme, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her, men vi spænder rimelig vidt i forhold til, hvad det handler om og hvorfor. Hvem er det så, vi skal snakke om i dag? Det er de digitale unge. Og jeg er ikke meget for at bruge udtrykket digital indfødte sådan i flæng. Det er et meget populært udtryk. Men det, der er problemet med det udtryk nogle gange, det er, at hvis man siger det om en generation, det vil sige alle dem, der er yngre end mig, eller mig og dem, der er yngre end mig, så har vi tit sådan en forståelse af, at så ved de det hele. Jamen, de er jo digitalt indfødte, så er de med fra starten. Det passer bare overhovedet ikke. Der er brug for støtte, vejledning og generelt voksenperspektiv på alt, hvad de foretager sig alligevel. Så derfor bliver jeg sådan lidt loren, når jeg hører det ord der. Danskerne synes sådan helt generelt, at børn skal have deres første mobiltelefon, når de er 10,5. Sådan cirka. I virkeligheden er bare, at de får dem langt før. De her tal fra Telia YouGov er ved at være lidt gamle faktisk, og de viste, at gennemsnitsalderen for første telefon, den er 8,5. Jeg vil gætte på, at den er endnu yngre nu. 8-7,5 måske endda. I kender sikkert alle sammen nogen, eller har selv har børn, der har fået mobilen, enten før eller siden, men det er der, den ligger. Så der er en sjov et mismatch mellem, hvornår vi egentlig synes, de skal have mobil, og hvor tidligt de faktisk kommer i gang. Pigerne, det er dem, der er først. Generelt. Både med at have telefonen, men også med at bruge den til at snakke med andre på, eller udleve dem selv eller vennernes liv. De kommer hurtigt i gang med alle appsene, som vi kommer til at snakke om i dag. Og drengene halter bagefter. De er til gengæld først på computerspillene, og så kommer de så mere på for eksempel Instagram, Snapchat, sådan lidt senere. Det er sådan den generelle tendens, vi kan se. Og det passer faktisk meget godt overens med, at det også generelt er pigerne, som udfoldes tidligere. De går tidligere i puberteten, de får tidligere tanker om sig selv, og hvem er jeg her i livet, og hvad er mit forhold til andre og sådan noget. Så det passer rigtig fint. Ja. Yeah. Jeg plejer også altid at indlede foredrag til unge med at sige, at jeg fandme godt kan forstå, hvis de synes, de får meget skæld ud over deres brug af nettet. Og så plejer jeg at vise dem de samme overskrifter, jeg viser her. Det er jo ikke til at åbne en avis eller webavis i dag, uden at se et eller andet, som er skidt med sociale medier, eller computer, eller spil, eller mobiltelefoner. Det er altid noget lort. Og det er det virkelig også for mange. Men vi plejer at have
i centret den opfattelse, at det ikke er så slemt, som det lyder. De her overskrifter, Facebook gør os alle sammen dummere, og mobilen tager magten, og nøgenbilleder af mobningen sælges for likes på Facebook. Der er jo ikke noget af det her, der nødvendigvis er usandt, men når man læser medier i dag, så får man det indtryk, at det gælder for alle. Men hvis I husker det, jeg viste jer før, så er det bare vores indtryk, at det altså ikke gælder alle. At det nødvendigvis er virkelig stressende at have en mobiltelefon. Det kan det være for mange, i særdeleshed hvis der i forvejen er sociale, økonomiske eller andre hensyn eller faktorer, der spiller ind i de her unges liv. Så kan det være en katalysator for noget rigtig, rigtig slemt. Men det generelle billede af unge er, at de faktisk mestrer det at være på nettet sådan lidt bedre end mange går, tror. Hvad består en dag så af, hvis man har en mobiltelefon og er over de her 8,5 år gammel, eller måske lidt ældre? Hvad er det, de så er optaget af? Hvorfor? Når man er 0-6 år, så er man online eller på skærm sådan cirka 1,5 time om dagen. Det bliver til 7-12 år, der bliver det til 3 timer om dagen. Og når man når op til 13-19 år, så hedder det 6 timer om dagen. Og det er altså ud over det, man måtte have skærmforbrug i skolen. Det er meget vigtigt lige at pointere, at det ikke er regnet med, det er fritidsbrug af skærm på den ene eller på den anden måde. TV, tablet eller mobiltelefon eller computer. Og så er spørgsmålet, hvem er vi så mest bekymret for her? Det er jo nærliggende at tænke, at jo højere tallet er, jo mere bekymring skal vi have for dem. Men i virkeligheden, så er det helt naturligt, vil jeg mene, at hvis man er teenager, så har man mere sin telefon og bruger den mere som socialt redskab, end man måske gør, hvis man er 4 år gammel, hvor det hovedsageligt handler om YouTube eller Disney Plus, eller hvad det nu måtte være. Men det er en vigtig sondring, som jeg håber, vi også i dag sammen kan få lavet. Hvor er det, vi sætter ind henne? Vi plejer at sige, at skærmtid kan være en vigtig indgang til at få snakket med børn og unge om deres brug af nettet på den ene eller den anden måde. Men det må virkelig ikke stå alene. Altså, det kan meget hurtigt blive en ensidig diskussion, en ensidig fordom, at jo mere tid man bruger, jo værre er det nødvendigvis. Vi prøver altid at sige, at det handler om, hvad det er, der foregår. Er det godt eller skidt, det som sker? Altså, der er altid mange historier, har I sikkert lagt mærke til, om at så meget her antal tid er så skadeligt for dit barn. Jo mere, jo værre. Men som I også vil kunne se, så er det ikke altid sådan, det hænger sammen. Skærmtid handler om, hvor mange timer der er brugt, og kvalitet handler om, hvad for nogle apps, sider er der besøgt, hvem har man talt med, har du brugt penge derinde, har du taget nogle andres penge derinde, har man set noget, som måske er for voksent i forhold til ens egen alder? Hvad har man downloadet, og hvilke kendisser følger man, og hvorfor gør man det? Og kan man reflektere over, hvorfor de siger det, som de gør? Det kommer jo også mere ind på lige om lidt. Så det er den sondring, vi altid laver. Altså kig på, hvad det er, der bliver foretaget, og ikke nødvendigvis, hvor meget det sker. DR har sådan nogle rigtig fine medieudviklingsrapporter hvert eneste år, som kigger på, hvordan danskerne bruger deres digitale døgn. Altså, hvad laver de? Og for 15-31-årige, altså det vil sige unge, sådan i bred tale, så er det ret interessant at kigge på, hvad det er, der bliver brugt af mobiltid eller skærmtid, og hvorfor. Om morgenen, der handler det om at følge med, sådan generelt, hvad der sker i løbet af natten, både i mine relationer, men også i verden. Om dagen, der handler det om hovedsageligt at undgå kedsomhed og tænke på noget andet end det, man laver lige nu. Og det er der, hvor den der med skærmtid er så interessant, fordi vi plejer at sige, at der er ikke nogen, der keder sig mere. Der er ikke nogen, der keder sig længere, og det er noget skidt. Hvilket jeg tror er rigtigt nok, men det er en vigtig faktor for at forstå, hvorfor mobilbruget bliver så heftigt. Det handler rigtig tit om, at man har hele verden i sin mobiltelefon lige i lommen, og derfor bruger man den selvfølgelig, når man sidder i bussen, i stedet for at kigge ud af vinduet, fordi hvorfor ikke? Om eftermiddagen, der handler det igen om at undgå kedsomhed, og det handler om at grine noget, det handler om alle de interesser, man ikke kan have i skolen. Om aftenen igen, undgå kedsomhed, at grine og føle noget og opleve noget sammen med nære relationer. Så der er sådan en udvikling hen over døgnet, hvad for nogle apps, der også bliver vigtige. Om natten er der desværre også meget mobilforbrug. Og det er jo noget af det, som Sundhedsstyrelsen faktisk i dag udkommer med en ny rapport om. Heldig timet for os, der skal snakke om det her. Der kommer lige præcis i dag faktisk et webinar om med ny viden og nye anbefalinger til det her med, hvor meget det kan gå ud over sundheden at bruge sin telefon, især på søvn. Fordi det er noget af det, som er enormt vigtigt, og hvor man meget utvetydigt kan sige, mobilbrug om natten, det er en dårlig idé. Altså det vil jeg bare lige slå fast. Og vi kan se, at der er rigtig mange, især unge kvinder, som sover dårligt. Teenagepiger, det er dem, der sover dårligst af stort set alle aldersgrupper, lige undtagen ældre. 49,9% af kvinder mellem 16 og 24 sover simpelthen dårligt om natten. Det er jo ikke for at sige, at det nødvendigvis er mobilbrug, men det er noget af det, som virker ret nærliggende at tage fat på der.
Og det betyder også, at kvinderne eller pigerne faktisk er dem, der ofte synes, at de bruger mobilen for meget, de ønsker at bruge den mindre. Og det er sådan lidt, det er lidt nogle vage termer, men hvis man spørger unge selv, så siger de, at de ønsker at bruge mobilen mindre, 40% af drengene, og 66% af pigerne gør. Og det er jo oftest, eller i hvert fald tit, fordi, altså, eller ikke, det er ikke derfor, men det, som tit kan give den følelse, det er jo, at man gerne vil se, hvad de andre laver, og nogle gange er bange for at gå glip af noget. Jeg kan godt genkende ham, den grønne mand, som sidder der og tænker, livet fæs lige forbi. Jeg tror, at TV2 har skrevet en rigtig god sang om det der. Og det er sådan den, jeg plejer at tænke på, når jeg hører om det her begreb, fear of missing out. Det er jo det, det handler om, fordi når du har hele verden i en mobiltelefon, så har du også alt det, de andre laver, som du kan kigge på uden selv at være med. Noget af det, vi så snakker meget med unge om, især deres forældre, det er at indføre ikke nødvendigvis strenge regler, men så i hvert fald muligheder for at begrænse den følelse her, nemlig at køre mobilfri zoner, hvornår må man ikke bruge sin telefon, for eksempel ved maden, den må ikke være i værelset, på, når det er sengetid og sådan nogle ting. Men det er svært at få til at virke. Det er det. Især fordi, at vi, når jeg holder elevoplæg, så plejer de altid alle sammen at sige, at deres forældre ikke kan overholde de regler, de selv sætter. Så det er en vigtig pointe, det er, at både som fagperson i for eksempel en klub, eller i et ungdomsmiljø, eller en forælder derhjemme, at man sørger for at overholde de aftaler, man selv laver. Og der er også noget selvmonitorering, som vi snakker meget om. Altså, der er mange apps, forskellige slags, som kan hjælpe en med at få ro på. Ikke nødvendigvis at bruge mobilen bedre, men i hvert fald at bruge den mindre, fordi den minder dig om, at de her apps kan minde om. Hvor meget har du brugt din telefon, og hvor meget ønsker du at bruge den, og sådan nogle ting. Og det er der masser. Godt. Lad os prøve at kigge på, hvad der sådan er sket med apps og platforme over det sidste stykke tid her. Det er min måde at komme ind i de forskellige apps på, og hvornår de har fyldt, og hvad det er for noget, der i dag gør, at de har hver deres karakteristika. Vi plejer at sige, at Facebook er blevet teenager. Altså, der er sket meget med den platform, siden vi startede. I 2004-5 stykker, hvor amerikanerne begyndte at få det først. Dengang var det et digitalt socialt medie, da det kom til Danmark i 6-7-8. Jeg fik min profil i 7, tror jeg. Foråret 7, da jeg blev student. Det var fantastisk. Og dengang delte man jo hvad som helst. Mange af jer kan sikkert huske, hvis jeg havde en profil dengang, så handlede det om sådan noget. Lars Esmark er lige stået op. Har lige bagt boller, eller nu skal jeg i skole igen. Sådan noget. Meget af det, som vi faktisk kan se i dag, at unge de snakker med hinanden om direkte på Snap, som er lidt mere, og som måske er lidt mere passende til den form for informationer, og ikke ud i den brede åbenhed. Det er det gået fra, altså Facebook var et sted, man delte ting, og nu er det blevet et sted, hvor man kommunikerer med hinanden i messengergrupper, i grupper for en pollap, man planlægger, eller en fodboldklub, som skal finde ud af, hvem der kører hvorhen, når Sønneke skal spille lilleputtel, hvad det nu er. Ikke? Eller i skolen, hvor man for eksempel kan have klasser, klassevise grupper eller messengerplatform. Man snakker med hinanden derinde, eller debatterer. Voksne gør i hvert fald. Og der har jo været en række sager, som har gjort Facebook, og lige nu er der jo endnu mere opmærksomhed på det end nogensinde før, med hvad det er egentlig Facebook, de går og laver. Hvad bruger de vores data til? For de ved alt, man. De ved så mange ting om os, at det er helt vildt uhyggeligt. Og sager som den med Cambridge Analytica, hvor at, man fandt ud af, at det her analysebureau havde brugt Facebook oplysninger på folk til at influere valg og sådan nogle ting, har gjort, at det ikke er så populær en platform længere. Ikke at vi sådan deler nødvendigvis meget mindre, eller bruger det mindre, men vi er blevet mere bevidste om, hvad det bliver brugt til. Og for unge, der er den store grund til ikke længere måske at bruge Facebook som sådan en delingsplatform til den åbne verden, det er, at mor hun ser med. Og jeg plejer at have det her billede med også til unge, men så plejer jeg faktisk at sige, at det burde være mormor, der var på den der. Fordi det er sådan, det er i mit tilfælde. Min mormor er på Facebook, og hun liker alt, hvad jeg laver. Altså, og det er jo fint nok, men så bliver man også bare bevidst om, at man ikke er i fred, kan man sige. Og det er et billede på helt generelt en tendens, vi altid ser med alle apps, alle platforme, alle sociale medier. Jo flere der kommer på af generationer, der er ældre end din egen, jo mere tilbøjelig er du til at skride derfra igen. Altså, jo flere forældre, der kommer på en platform, jo mere smutter de unge så ud i bunden, så at sige, finder et andet sted at være. Og det giver jo mening i forhold til alle jer, der måske har teenagebørn derhjemme, eller kan huske, hvordan det selv var. Man vil jo for fanden bare nogle gange gerne have det i fred, hvilket er en kæmpe udfordring. Men det er altså grunden til, at Facebook ikke er så populært, som det har været. I stedet for, så har Instagram jo i mange år været det sted, der så har taget over i forhold til det, jeg fortalte før, det der med at dele noget om sig selv. Hvad laver jeg egentlig? Og hvem er jeg? Altså selvudfoldelse fylder jo ekstremt meget. Instagram, det er jo mediet, som rigtig mange unge, især unge piger, bruger til at finde ud af, jamen, hvem er jeg? Hvad kan jeg godt lide? Og jeg viser jer, hvad jeg godt kan lide. Se, hvordan I responderer.
og ligesom har den der selvrealiseringsfølelse, som er meget sådan, som fylder meget i teenageårene selvfølgelig. Nu er det ikke mine billeder det her, det er min kollega Christian, som ligger mere ud, selvom han ligner mig lidt. Jeg vil bare lige sige, jeg brugte hans eksempler, vi ligner hinanden ret meget, men bare for at sige, at det ikke er mig. Men det er jo oplevelsesbilleder på Instagram, det er jo venindebilleder, i det her tilfælde Christians Barcelona-kammerater, præstationsbilleder. Hvorfor er jeg dygtig? Prøv at se mig, jeg hænger med de rigtige mennesker. Her er det en gruppe politikere, som han er på konference med. Og så er det jo billeder af det sunde liv, det gode liv, madbilleder og fitnessbilleder og alt muligt, som man gerne vil vise andre, at man er rigtig dygtig til at overholde. Nu er det jo bare sådan, at jeg er kolleger med Christian, og jeg ved godt, at han ikke spiser sundt døgnet rundt. Og sådan er det jo generelt med Instagram, og den vigtigste pointe i øvrigt, at når den app er så stor i forhold til at vise de andre, hvor fed man er, så gælder det om at være kritisk derinde. Og det er også noget, der heldigvis er efterhånden lidt en modbølge på vej i. Altså, der er kommet flere profiler, som mere handler om at vise et uperfekt liv. Det er blevet mere en tendens, at det er også vigtigt for sådan nogle influencer og bloggere at vise, hvad der ikke er så fedt nogle gange. Og maverne, der ikke er helt vildt små og stramme, og mad, der måske ikke er helt vildt sundt altid, hvilket er rigtig positivt. Instagram handler om at være noget, at kunne noget, og at være sammen med nogen. Og det er lige præcis der, det her FOMO-begreb spiller ind. Det er en af de steder, hvor Instagram fylder mest, så at sige. Det handler om at se, hvad de andre laver, og er så, man ikke er med. Men i virkeligheden, så ved vi jo alle sammen godt, at sådan kan det ikke være altid. Altså, jeg lægger mega mange billeder ud af mine to små børn på Instagram, men det er jo, når de går tur i skoven med mig her i går, for eksempel, og ser søde ud, og ikke når de, altså hvad ved jeg, skal have skiftet blæ, eller kaster op i sofaen, eller et eller andet. Ikke? Det handler om de pæne 50%, og det er vigtigt at få mange unge til at forstå, og voksne, for den sags skyld. Så er der jo hele det her influencer. Det kommer også til, når jeg snakker lidt om YouTube, så kommer vi til at tale lidt om det også. Men det er jo noget, som på Instagram især fylder rigtig, rigtig meget. Altså kendte, som ikke er kendte for andet, end at de er kendte på Instagram, YouTube eller på blogs, eller hvad ved jeg. Og det er noget, som der er rigtig mange penge i. Det her er et meget sjovt eksempel, som vi fandt inden noget, der hedder iværksætternetværk. Det er så fra Facebook, men det handler selvfølgelig om Instagram eller andre steder. Det er en kvinde, som laver kjoler. Og så er hun inde og spørger det her iværksætternetværk. Hvad tænker jeg om den her investering? Jeg kan få for 2.500 kroner, kan jeg få et tag med mit navn på Fie Laursens Instagram-profil. Eller, det er uden tagget, og så med navnet på taggen, så koster det 4.500 kroner. Altså en meget sådan unikt indblik i, hvad den der influencer-økonomi, den egentlig består af. Og det er jo et rigtig godt spørgsmål, fordi at hun har jo fanget det her. Altså Fie Laursen og andre unge kvindelige influencer er et skide godt, hvad skal man sige, i hvert fald har været indtil for nylig, et skide godt vindue for dine produkter ud til verden. Og noget, som for de penge her er 1.000 gange billigere, end at køre reklamer på i fjernsynet for eksempel. Og det fylder bare enormt meget. Altså sådan en som Christine Slot, hun når omkring 50% af alle danske teenager på Instagram. Det er helt vildt. Prøv at tænke på en rækkevidde, det er for et brand, som gerne vil bruge sine penge på reklamer fornuftigt. Det betyder også bare, at det er enormt vigtigt for voksne at tale med børn om, at Instagram, fordi det handler om det pæne, det gode, alt det lækre, så er det også der brands, de spytter deres penge hen for at få deres produkter vist. Og det er sådan en kritisk tænkning omkring det, man er nødt til at have. At det ikke se ens priser her, det er jo helt sindssygt, ikke? Altså, det lyder af mange penge at betale Christine Slot 125.000 for at få vist sit produkt, eller nævnt på en eller anden måde i YouTube, men jeg kan love jer for, at det er det værd. Altså, og det der, det kan en tv-reklame snildt koste, hvis ikke 3 gange så meget, 4, 5 gange, 10 gange så meget. Og nogle gange bliver det jo helt vildt, og er komisk for sådan nogen, som også var lige ved at sige, de voksne fornuftige at kigge på. Eksemplet er måske ikke helt vildt tydeligt for jer, men det kan give nogle gange nogle komiske og sådan for mig at se ret tydeligt overdrevne product placement eksempler. Det her det er Fie Laursen, og det er vigtigt at sige, at det her det er fra sidste år før, at der kom alt muligt frem om hende og hendes selvmordsforsøg, og hvad I ellers måtte have hørt om hende, og før hun også gik i softcore pornovejen. Men her er det en reklame for et gulv. Jeg tror, det er sådan en gulvtæppefirma, væk-til-væk-tæpper. Og hun elsker bare at ligge på gulvet. Og hendes tekst er sådan, siden jeg var lille, har jeg haft en ting for at ligge på gulvet og finde ro. Og det kan godt være, det er rigtigt. Det ved jeg jo ikke, men det virker bare sådan lidt komisk, når man ser det på en reklame. Ikke? Hvis man så det her i fjernsynet i en reklameblok, så tænkte jeg, ja, hun er blevet betalt for at sige det. Men det er bare ikke altid, at den kritiske tænkning sådan automatisk registrerer hos mange unge, fordi de følger hende alle mulige andre årsager. Og så er det, man skal være opmærksom.
Snapchat kender mange af jer sikkert også. Igen er det min kollega Christian, selvom han ligner mig lidt. Til forskel fra Instagram, så er det mere umiddelbart og sjovt og grimt, privat, intimt, hurtigt. Det er alt det, som Instagram ikke er, som ofte er opstillet og perfekt og pænt. Det er der, vi sådan kan sende det, som vi laver lige nu, og skabe relationer på den måde, især med filtre og sådan nogle ting. Og det er jo et medie, som har fyldt ekstremt meget det sidste år, med god grund, fordi at det er nogle af de steder, hvor især mange forældre og andre voksne kan være bekymret for adfærden, fordi de har en opfattelse af, at unge kan føle sig presset over Snapchat. Netop fordi det går stærkt, og det er umiddelbart, og der er en forventning måske om, at man svarer hurtigt på det, som bliver sagt. Blandt andet på grund af nogle af de, hvad skal man sige, ret smarte features, som dem, der laver Snapchat, har lagt ind. For eksempel det her med streaks, det har I sikkert alle sammen hørt om på en eller anden måde, og hvis I ikke har, så handler det om, at hvis man sender et billede til hinanden, to brugere sender et billede til hinanden 3 dage i træk, så får man det, der hedder en flamme, altså streaks, og så er tallet så, hvor mange dage i træk har man så fortsat den derfra. Og der har vi jo hørt om, og det har I måske også, unge, som ikke tør at lade være med at svare, eller som får nogen til at passe deres mobiler for at få sendt det her billede. Jeg har hørt om flere fædre, der ender med at blive snapsitters, altså hvor man simpelthen passer den der streak til, og med uførlig beskrivelse af, hvordan det skal fungere, fordi man er bange for at miste den. Og det er sådan noget, hvor jeg virkelig godt kan forstå, at man som voksen tænker, what the hell? Altså, det kan ikke være rigtigt, at det skal mit børn presses af. Og det er også værd at tage hul på den snak. Hvorfor er det vigtigt for dig? Jamen det er det fordi, og det er nemlig der, hvor vi plejer at sige, at det ikke er nogen dårlig grund, nemlig jamen, det er fordi, det er den måde, vi viser hinanden, at vi er gode venner på. Eller vi har den her vennegruppe, hvor det er vigtigt. Og det kan virke virkelig flat. Det handler om, hvad I siger til hinanden, hvor tit I er sammen, om I har hinandens ryg. Ja, det er rigtigt, men nogle gange bliver det vist ved at bruge de digitale redskaber, som unge har. Det er ikke nødvendigvis skidt. Altså vores indtryk er, at de fleste har et meget sundere og mere reflekteret forhold over for eksempel streaks, end man lige skulle gå og tro. Det er ikke for at sige, at det ikke kan presse nogen, og i særdeleshed ikke, hvis de måske socialt har det svært i forvejen, men det er der, man skal sætte ind på det grundvilkår, i stedet for nødvendigvis kun at kigge på, at platformen presser dem helt vildt meget. Det er også et sted, hvor dagens tema bliver meget relevant, fordi at det her med, at billederne bliver væk på Snapchat, det er jo sådan, at de fleste snaps, man sender til hinanden, de går væk igen, og man kan ikke gemme dem, uden at den anden får det at vide. Det giver også bare mulighed for risikoadfærd og kriminalitet, som vi har set nogle gange. Og det er et af de steder, hvor der er mest nøgenhed, var jeg lige vil sige, hvor der oftest er sager, hvor man har hørt om nogen, der deler billeder af kvinder, piger eller mænd, for den sags skyld, eller drenge, som bliver digitalt krænket, blandt andet sagen hernede fra Nykøbing Falster. Og det er der, man så til gengæld måske skal bruge sine kræfter og kigge på, jamen, hvad er det for en adfærd, man har derinde, og hvorfor gør det, at det forsvinder igen, at det er mere sandsynligt, at man måske deler ulovligt eller krænkende materiale på de platforme. YouTube er også en stor spiller stadigvæk, hvor unge mennesker i dag hellere vil have deres kendte direkte ind i deres YouTube på deres skærm, end at skulle vente på, at de dukker op på fjernsynet, sådan kort fortalt. Vi har altid draget mod kendte og kendte ansigter. Altså lige siden der var noget, der hed levende billeder, har det jo været vigtigt, hvem det var, man puttede på skærmen. Og det er sådan set ikke forskelligt fra tv-reklamer med, Søren Pilmark og en dukke, eller Poul fra Snave, eller tv-værter, eller Mads Steffensen, der er på hver eneste program på Danmarks Radio for tiden. Det er fordi, det er troværdigt. Og det er altså den samme mekanisme, der er for unge mennesker. De vil gerne se nogen, de stoler på, fortælle dem om det liv, de selv lever, eller skal lige til at leve. Det er sådan i korte træk det, som det handler om. Altså især unge kvinder i preteens og tidlige teenageår, for dem handler det tit om at se nogen, der har levet det liv, der kommer lige om lidt med drenge og make-up og livskriser og økonomi og karriere og sådan nogle ting. Det er derfor, det er så spændende. Vi vil jo gerne se nogen, der lever et liv, der minder om vores, og måske lidt bedre. Og nogle gange vil vi gerne se nogen, der lever et helt andet liv. For eksempel, ligesom Se og Hør har vist os altid. Ikke? Så det er de mekanismer, der er på plads. Men igen handler det der om at hjælpe børn og unge med at være kritisk tænkende. Fordi det betyder også, når de har de her store følgerskare, at man kan betale dem for at sige bestemte ting. Sådan er det bare. Det er det, de tit lever af. Og det er der ikke nødvendigvis noget i vejen med, så længe at der dels er, hvad skal man sige, proklameret eller deklareret ordentligt. Man kan se det i reklamen, når det er. Og dels, at man hjælper unge mennesker med at tænke over, at de siger måske tingene af en grund. Ikke? Også fordi, at
det der med YouTube og influencer, ligesom det er i sladderbladene, tit handler om dramaet før alt muligt andet. Julia Sofia her sådan holder sig nogenlunde ude for det, men hun er et godt eksempel på det, jeg sagde før med, at hun viser kvinder og unge piger det liv, som er lige for døren. Ikke? Hun er god til at lave sådan nogle make-up guides og fortælle om, hun har haft pigekærester og også drengekærester og sådan ting. Rasmus Brohave og alle mulige andre, som forskellige årsager bliver kendte, men så er der også en gruppe af dem, hvor det handler meget om det personlige drama, fordi det er med noget, der kan trække kliks, ligesom det også er i virkeligheden, var jeg lige ved at sige, i reality-programmer på fjernsynet. Rigtig mange af dem, som er kendt, bliver kendte de her dage, de her år, handler det rigtig meget om det drama, de kan skabe mellem hinanden og på deres egen kanaler, hvad de går og laver, tv-programmer og kontroversielle, de er kendt for. Fordi det er noget, som børn og unge også er draget meget af, naturligt nok. Altså, hvad er det, de andre for et liv, de lever, og hvorfor vil jeg gerne se nogen provokere mig eller provokere hinanden, fordi det er interessant og spændende at kigge på. Altså for eksempel er Filausen et rigtig, rigtig godt eksempel. Jo enormt udskilt også, men på mange måder et virkelig spændende eksempel på, at dramaet virkelig kan gøre, at nogen følger rigtig meget med. Hun har jo die-hard fans blandt teenagepiger især, som uanset hvad hun foretager sig, vil støtte hende. Og det er sådan noget, det kan være vigtigt at snakke om, fordi at det ikke altid er lige sundt, det drama, som foregår på f.eks. hendes kanal. Og sådan er der en masse forskellige eksempler på det. Blandt andet ham der. Hver gang jeg viser det her billede til elever, skulle prøve at se det. Det er virkelig vildt. Især i mellemtrinnen og udskolingen. Det er virkelig sindssygt, hvad for en reaktion det giver, når man viser det her billede her. Fordi det er provokerende i sig selv, men også fordi de alle sammen har set ham. Og rigtig mange af de grunde til, at Rasmus Paludan blev så stor sidste år og fyldte så meget og havde så meget tv-tid, det var fordi han er en mega dygtig YouTuber. Han er virkelig en influencer. Han havde fanget det der med, hvis vi laver indhold på YouTube, der er provokerende og bygger på drama, og vi sender noget ud hele tiden og finder hele tiden på noget nyt, så kan vi engagere de der unge mennesker, som bruger YouTube rigtig meget. Og det virker. Altså, det virker, fordi at især oplever vi sådan omkring 5., 6., 7. klasse, så er det mega spændende at se nogen, der provokerer helt vildt meget. Og hvad laver han næste gang? Og hvad siger de til ham, dem der, som han tager ud og provokerer? Hvad gør de, når han gør det? Og spyt på ham, det er kun med til at opildne til, at det er spændende at kigge på. Det, der bare er mega interessant, er, at der næsten ikke var nogen, før de lukkede hans YouTube-kanal, som klikkede på det der af sig selv. Det viser sig, at 86% af de visninger, der var på Stram Kurs' kanal, det var noget, de var blevet skubbet hen mod. Det vil sige, at YouTube selv har valgt at vise det til nogen. Det kan være gennem autoplay, når man er færdig med at se en YouTube-video, så viser den automatisk noget nyt, eller ude i højre side, hvor der er sådan en related videos, som man hele tiden kan sidde og ende og klikke videre og videre og videre på. Og det er kun 14% af kliksene, eller visningerne på Rasmus Paludan-videoer, som i virkeligheden var nogen, der aktivt havde skrevet Stram Kurs eller Rasmus Paludan, og så trykket på videoen. Og det er fordi YouTube-algoritmen, altså koden, der styrer, hvem der ser hvad, den er ligeglad med, om folk ser det for sjov eller for at blive provokeret. Det handler om at se, at så mange så det på så kort tid, at YouTube tænkte, det her det er godt indhold. Det må det jo være, ellers ville det ikke være så mange, der så det. Og derfor så blev det skubbet ud til rigtig mange, der måske ikke havde valgt at se det. Og når man ser en video for sjov, hvilket mange unge gjorde, så var de jo med til ved at se på det og dele det videre, med til at sprede de holdninger, der også var der i, om dem kan man mene om, hvad man vil, uden det måske var det, der var meningen. Og det er også et meget godt eksempel på, at sådan noget som risikoadfærd og kontroversiel indhold eller ytringer, det kommer ud, uanset om man ved det eller ej. Ja, og inden vi sådan runder af, så tænker jeg, at vi lige kan nå at snakke en lille smule om, og der er en masse platforme, blandt andet, som vi ikke kan nå, for der kommer hele tiden noget nyt. Hele tiden er der noget nyt. TikTok fylder blandt andet rigtig meget for tiden, det ved I sikkert alle sammen godt. Og ellers så tænker jeg, at vi når lige præcis at vende det, som især kan gå galt for mange unge, og der hvor der er stor risikoadfærd, det er, altså, hvad det er, man siger om hinanden på nettet. Og lige om lidt, så runder vi af og tager nogle spørgsmål om det, jeg har sagt her. Men det, som vi altid sætter mest fokus på, det er krænkelse på nettet, enten nøgenhed eller mobning, eller på anden måde ulovligheder på nettet. For eksempel, så er der masse eksempler, blandt andet Rikke her, som blev hængt ud på Instagram, med en profil, der bare hed Rikke er fucking klam, hed den. Og hvor hun modtog alle mulige sindssyge trusler, fordi hun havde ret uklar med nogle 9. klasses piger på sin skole. Fuldstændig uden grund voldsomt.
Og der skelner vi sådan mellem medieret mobning og digital motiveret mobning, og hvornår det så bliver til trusler. Og der er mange lag af, hvordan det kan gå galt med det, man siger online. Der har været masser af eksempler på trusler om skoleskyderier eller alle mulige andre voldsomme kriminelle handlinger, som var for sjov, men hvor det gik galt, fordi at politiet og andre myndigheder selvfølgelig ikke skelner mellem, om man siger noget for sjov, fordi det kan være svært at se på nettet, fordi man skal tage sådan noget meget, meget seriøst. Der er et fravær af voksne på mange af de her kanaler, hvilket de sikkert ved, som vi også snakker om i dag, og det er det, der tit gør, at det går galt. Der er en øget afstand til modtageren, hvilket gør, at det tit kan være svært at se reaktionen, og så har vi det med også at overdrive online. Og det er nogle af de ting, som ofte går galt for unge, når de ikke kan se den, som de taler med, eller dem, som de prøver at sige noget til. Og jeg tror faktisk, at det var min gennemgang af sådan de mest gængse platformer, hvad det er, der foregår derude, og hvad det er, som ofte kan gå galt. Og nu tager vi nogle spørgsmål, som jeg ved, at herren herude, han har samlet sammen fra jer. Jamen, der er blandt andet kommet et spørgsmål her. Hvor forsvinder billederne hen på Snap, som der spørges? Nettet glemmer jo aldrig. Lige præcis. Jamen, så behøver jeg jo ikke svare. Jamen, de forsvinder ned i en eller anden server i USA. De bliver væk fra platformen, og det er vigtigt at forstå. Du kan ikke selv komme ind og se et Snap igen. Snappet bliver væk sådan rent praktisk. Men der er ikke noget på nettet. Der er ikke noget, der hedder slettet på nettet. Sådan tror jeg, jeg vil prøve at sige det. De kan altid finde det frem igen. Eksemplerne, I så før fra Nykøbing Falster, og der var også et andet eksempel faktisk fra Fyn, hvor en dreng havde lagt nøgenbilleder af sin ekskæreste ud i et kvarter på sin story, hvor de altså blev væk igen, hvor han sagde, at det blev væk, så derfor var der ikke noget. Men der kunne man selvfølgelig gå ind og genskabe det, fordi når der er tale om ulovligheder, jamen, så er der jo mulighed for at efterforske, og så har man selvfølgelig nogle rettigheder som myndigheder og politi. Så der er ikke noget, der rigtig forsvinder på internettet. Det er faktisk noget af det, som det er et godt spørgsmål, fordi det er noget af det, vi bruger meget energi på at sige til børn og unge mennesker, det der med, I tror, det bliver væk, men det gør det altså bare ikke. Så godt spørgsmål. Ja. Godt, og der er et andet spørgsmål i forhold til det her med product placement. Ja. Kan det være rigtig svært at gennemskue, både for børn og unge, men også for os voksne? Hvordan kan vi gå ind og klæde de unge på omkring det her, egentlig også forældrene også? Jamen, godt spørgsmål. Altså, det er jo sådan, at man skal deklarere, hvornår der er tale om markedsføring og reklame i dag. De regler har været sådan ikke helt så skærpet, som de er nu. Det er blevet bedre. Men det forsvinder. Altså det oplever vi. Det forsvinder tit ind i den der strøm af, hvad de siger om alle mulige andre ting. Og fordi deres troværdighed er så højt, jamen så oplever vi bare ofte, at unge de kommer til at se igennem det der med, at det er en reklame. Og det har også noget at gøre med, at for eksempel Julia Sofia, vi så før med make-up'en, hun laver meget sådan nogle taste-tests eller andre, sådan vi åbner et eller andet spændende. Men settingen er fuldstændig den samme. Det er stadig hendes hjem. Kameraet optager på samme måde. Og derfor kan det ligne det indhold, hun ellers laver. Og det kommer i strøm med det indhold, hun ellers laver. Og derfor er det rigtig, rigtig svært. Hvor til forskel fra Søren Pilmark-referencen. Normalt ser du ham i en film i biografen eller derhjemme. Men man kan tydeligt se, at han blev placeret i en reklameblok for DSB. Jeg ved godt, det er et gammelt eksempel. Så forstår vi bedre, at nu der taler om en reklame, hvor det andet indgår med sådan en strøm, hvor det kan være svært at gennemskue. Og måden, man takler det på, er ved, når man har den der samtale om, hvad er det, dine børn eller de unge, du arbejder med eller kommer ud til, de laver på nettet, så kan man i høj grad spørge, jamen, hvorfor tror du, hun siger sådan der? Hvorfor tror du, hun siger normal 25 gange på de første 30 sekunder i den her video? Hvorfor tror du, at lige præcis den her kjole er den, hun vælger? Eller så kan man sagtens skærpe den der kritiske sans der. Fordi den kan nemt gå af fløjten, når det går galt. Så det er ligesom måden, man som voksen kan gøre en forskel. Ja. Tusind tak, fordi at I forhåbentlig lyttede med derude. Det kan jeg jo ikke se eller høre, men det var i hvert fald rigtig spændende at fortælle om. Jeg håber, at vi kan bruge det som afsæt til at have en spændende diskussion om at gå lidt mere ned i, hvornår det så er, det kan gå rigtig galt, og hvad vi kan gøre ved det. Tak. Jamen, tak for det, Lars. Det var rigtig spændende at høre om. Vi tager en pause nu her. Lige inden vi gør det, så skal jeg måske sige også, at PowerPoints, de vil kunne rekvireres efterfølgende, hvor vi lægger de optagede oplæg ud. Det er der nogen, der har spurgt om. Men vi tager en pause, og så starter vi op igen med næste oplæg kl. 11. Tak for noget.